God morgen fra det italienske. Jeg har en lille takeover på Jonas' YouTube-kanal i dag. Mig og min kæreste lige ankom i går til Pescara ved Gardasøen. Så jeg vil egentlig bare lige tage med en tur i dag på, hvad jeg gør. Og når vi skal rundt og se området, der tænker jeg, I kommer med. Jeg er lidt sent op i dag. Klokken er 10:08 nu. Fordi vi havde en lang køretur i går det sidste stykke i Italien. 2-6 timer kører 250 km. For de af jer, der kender mig, så hedder jeg Tobias, er 27 år og bor sammen med en kæreste i Bogense. Og Jonas Christina kalder mig Fynboen, fordi ja, som I kan høre, så er jeg fra Fyn. Så kom jeg i løbetøjet. Jeg har lige fået mig en lille bar og er klar til at løbe. Vi har egentlig ikke noget særligt program hele den uge her, hvor vi er i Italien. Det bliver bare lidt jog, lidt interval, lidt fart, lidt bakker, når jeg ved. Vi har lidt mere afdæmpet temperatur hernede nu. Jeg tror, vi er nede på det lige nu her om morgenen. Ja, hvad siger den? Små 24 grader nu. Så det er med at komme afsted nu. Klokken er blevet 8. Vi skal prøve de her nye basser i dag. Adidas. Normalt så er Nike helt ind i hjertet, men lad os se, hvad det kan. Og dem af jer, der skal være interesseret i at se, hvad vi egentlig har kørt hernede. Så har vi kørt i sådan en lille Audi Q3, så er blevet folieret. Det kører sgu egentlig ganske fornuftigt. Altså, nu havde jeg en gammel Audi A6 før, så... Men vi kan lige se her. Det her, det er her, hvor vi holder med vores biler. Det er et lille lejeområde der. Men jeg har ikke set pladsen, når vi kom. I går eftermiddag, så spiste vi egentlig bare. Gik ned i byen, fik noget mad og gik i seng. Bakker. Selvom vi ikke er til vand, så har vi stadig gode bakker. Jeg ved ikke, man kan se på kameraet, men det går ganske fornuftigt ned. Så efter sådan en lang køretur i går, så var det ikke det, man gad at være nedad. Men det skal vi selvfølgelig i dag. Så kan jeg se, at vores udsigt er cirka 150 meter fra vores mål, hvor vi ligger. Det ser således ud. Det er jo... der er noget at løbe os. Det er meget lækkert. Super lækkert. Altså... Sådan virkelig dejligt. Om en time er stoppet med mennesker hernede, så det er med at komme afsted nu, fordi hegnen er en ganske nødvendig sti at løbe på, men det er hårdt overstået. Vi tjekker ind, der kommer til Pescara, som er den by, vi skal ned til. Et lille fun fact er, at her på Bella Italia, der boede vi sidste år, så området er ikke helt ukendt, men selv en campingplads, som vi skal se lidt mere af senere, kender jeg overhovedet ikke. Nå ja, vandet cirka 25 grader. Altså det her, det er jo en virkelig, virkelig fin udsigt. Det kan man jo ikke klage over. Det er svært ikke at sidde rigtig meget, selvom jeg ligger og jogger, men min puls er helt af, fordi jeg er så varmt. Jeg vil bare lige vise jer, at vi er kommet til Pescara nu, derude til havneafdelingen derude. Der går både til blandt andet Simeone, som tænker, vi skal se en af dagene. Det kommer så ikke lige med på videoen. Vi skal prøve at zoome lidt. På den anden side af det hjørne derovre, der er vi kommet rundt om. Så, altså der er ikke ret langt over, men altså... Jeg tænker, at vi skal længere ind i byen, for lige at se, hvad der foregår derinde. Der er rigtig mange løbere faktisk. Jeg var hernede sidste år i 27, der var ikke ret mange, men der er virkelig mange i dag. Så tænker jeg, så må vi være nu vendepunkt igen. Vi løber bare ud og hjem i dag, men man kan lige se, det er fine både, så kan man se. Det er svært at se, men de både, der sidder, så man kan zoome lidt mere. Vi kommer derover fra igen rundt om hjørnet der. En anden sjov ting er, at jeg tror, jeg har været på Jonas' kanal 2 gange i alt. Og jeg bliver kaldt Fynboen, som man nok har længere til. Så det er sgu bare sjovt. Det er ikke noget, jeg er vant til det her, men jeg spurgte, om jeg ikke kunne lave en enkelt bog hernede fra. Det kunne være meget sjovt. Jeg løber på mit elevator 9.53. Så spurgte jeg, at det er min kæreste. Men hun havde ikke set mig. Så det var meget sjovt. Jeg løber lige der. Sidste 1,5 km lå jeg at løbe i 3,25, og det bider mig selvfølgelig lidt i røven nu, fordi som jeg lovede i starten af videoen, så tager vi selvfølgelig bakken. Der er ikke så meget at sige, end de sidste 400 meter tilbage til pladsen. Det bliver bare gang. Dejlig tur, varm tur. Vi har små 29 grader, selvfølgelig i skyggen. Trøjen må også ryge det sidst. Jeg tænker, at vi ses i løbet af dagen. Så kan I lige se, hvad jeg får min dag til at gå med hernede. Jeg glemte selvfølgelig at give en update på de her Adidas, som jeg løb turen i. Det var egentlig rigtig, rigtig fint. Normalt er jo Nike, som jeg sagde i starten, men ganske fornuftigt sko. Jeg tror godt, jeg kan vende mig til dem. Så har vi været lidt rundt på pladsen, og ja, så pladsen er okay. Men om vi kommer tilbage, det ved jeg ikke. Det vigtigste, vi selvfølgelig lige har set nu,
Det er jo klart, de her to kæmpe pools. Jeg regner ikke med, at de var så store, men, men de er virkelig store. Prøv at se. Der kommer jeg nok til at plaske lidt af, tror jeg. Vi har været en tur i poolen, og det var virkelig dejligt. Lidt koldt i starten, men i starten kom ud, så det var fantastisk. Så vi lige spiller lidt kortspil nu. Jeg er 500, og jeg er en virkelig dårlig taber. Og som man kan se, så er jeg lidt bagefter. Så jeg håber, at jeg kan lave noget magic nu, eller måske mens jeg er inde på BC, så kan jeg lige tage og pakke korten lidt. Nej, sådan er selvfølgelig ikke. Det tror jeg lige, vi sidder og laver det næste stykke tid her, og så tror jeg, vi skal op og se, om vi kan lege nogle scootere. Det så vi i går. Lige se, hvad det koster. Det kunne være meget sjovt at drøje rundt på dem. Ja, det gik jo så ikke med 500. Når nogen snyder, så går det jo desværre ikke. Det her. Det bliver resultatet, hvis den gider fokusere. En anden sjov lille ting, det er, at jeg synes, det er virkelig sjovt at spille kort, men jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvad de kort hedder. Så når vi spiller, eller sidder min kæreste og griner helt meget, når vi spiller, så hvad hedder det, får jeg lavet sådan en lille baby-ting. Så kan jeg det her liggende, at det er hjerte og ruder, spar og klør osv., fordi jeg kan ikke finde ud af det, åbenbart. Så er vi på vej ned at handle. Der har vi ca. 1,2 km, så det er så privilegeret, at vi behøver ikke at tage bilen. Vi kan bare gå derned. Vi har egentlig ventet nu til klokken her, næsten 20:05, på at jeg skulle køre lidt ned, men vi er lige gået forbi et sted, hvor den viser 37 grader. Men nu er vi nede at handle til noget pasta kødsovs og lidt snacks selvfølgelig. Så det er ganske okay, men der er en god temperatur, må man sige. Det er dejligt. Et lille tip, hvis man er i Italien og elsker snacks, som jeg gør. Så dem her. Min svigerfamilie kalder dem bamseboller, så det gør jeg også bare. De ryger så nemt ned. Altså, jeg har spist en pakke med, ved ikke, der er 10-12 i, siden vi kom i går. Så det er så lækkert. Og lidt farligt, for det går virkelig hurtigt. Så tror jeg, at vi har været rundt i samtlige byggemarkeder og bilbutikker og sådan noget. Eller til Hansen og hvad det skulle være hernede, men jeg synes ikke rigtigt, vi kan finde noget. Jeg vil gerne have haft et overtræk, så der er dækken til min Audi, som jeg glemte at komme hjemmefra, fordi at de har haft rigtig dårligt vejr. Noget af de værste naturkatastrofer hernede. Dagen op til vi kom, de har haft havl på størrelse med ja, nogle steder siger 10 cm, om det passer lige med den, det ved jeg ikke, men jeg har set billeder af bilen, der er fuldstændig smadret. Og min, den står bare ja, den står bare der, sammen med alle andres. Og de har lavet udvæk igen på tirsdag, men jeg har også støvsugt bilen byen for p-kætler, p-huse, et eller andet, der kom ind. Der er ingenting. Håber på, at der ikke sker noget, der bare bliver tordenvejr, og så måske lidt regn, og så ikke nogen kæmpe havl. Men fingers crossed på, at det går. Så vil jeg egentlig takke af for i dag. Fordi det sidste dag står på lidt madlavning for os, så skal vi op og se noget underholdning op på pladsen, hvad det er for noget. Men tak fordi I gad at se med på min dag og min amatør-take på en YouTube. Det har været rigtig sjovt at prøve det, selvom det har været lidt anderledes. Og så hen der er vi ved at lave mad på godt nok et larm, men på godt gammeldags gaskomfort. Det er altså ikke noget, vi lige går så meget i. Normalt så har vi jo induktion hjemme, så det er lige med at finde ud af, at man skal sætte den sted der, men tusind tak, fordi I ville se med, og måske vi ses igen.